Oh. Stop. Det er dig, der skal filme med mig. Det er ikke mig, der skal filme med dig. Nej, jeg synes, det er også nok. Hvad skal jeg gøre? Du, det kører nu. Godt. Film. Ja, det er den vej. Ja, ja. Godt. Ja, du skal sidde. Skal jeg sidde, mands? Ja. Dystonia Support. Ja, det er helt spil. Ja, og det er noget, jeg snakker. Jeg er på den dag. Langt over.